Facebook er et meget brugt chatteprogram. Facebook er forholdsvis nyt, da det kom i år 2004. Der er ca. 2 millioner danske brugere på Facebook. På verdensplan er der 175 millioner brugere, og der bliver sendt 1 milliard beskeder dagligt. Cirka 98% af de danske teenager har en Facebook, og det svarer til over 400.000 personer. Mange unge bruger Facebook som et mødested, hvor man kan aftale planer. YouTube er verdens største offentlige videohjemmeside, hvor du kan finde alt lige fra musik, videoer, trailer, manualer osv. YouTube blev først offentliggjort den 14. februar 2005, selvom man umiddelbart ville tro, at det er en ældre hjemmeside. YouTubes succes er stadig voksende, og pt. Bliver der hver dag uploadet 65.000 nye videoer og bliver set mere end 100 millioner filmklip hver dag. Mange millioner verden over bliver afhængige af PC-spil. Her ses blandt andet et af de mest kendte spil, Counter-Strike. En af grundene til den stadig voksende afhængighed af PC-spil kunne blandt andet være den massivt forbedrede grafik, som gør spillene mere realistiske og lettere at leve sig ind i. Mange af spillene er opbygget på den måde, at det er muligt at enten komme videre eller stige level. Hvorimod at i de gamle spil for det meste enten kunne spille samme bane om og om igen, eller kunne spille simple baner med dem, som var i lokalet, imod man i dag kan spille online mod mennesker, som sidder helt andre steder i verden, og samtidig tale med dem.